huske, at først på min egen private konto havde 1 million første gang. Det havde det bare sådan, wow. Det er sindssygt. Jeg flyttede til Sjælland i 87. Jeg er Morsenbo fra Mors. Og havde ikke noget at lave, og kom som student og havde ikke nogen uddannelse. Så begyndte jeg at gøre rent. Så den korte historie er, at jeg kom til et rengøringsselskab som rengøringsassistent, blev salgsassistent og blev salgsleder og blev firmaet solgt. Så blev jeg headhunted af Carsten Åbrink, som havde noget, der hed Åbrink Rengøring. Og der var jeg så salgs- og marketingdirektør i, jeg tror jeg var 27 år på det tidspunkt. Han solgte så også, havde jeg ikke noget at lave igen. Og så tænkte jeg, hvad skal jeg så? Så begyndte jeg at gå ind i en bagerforretning, faktisk ude i Rødovre. Det er meget mærkeligt. Jeg havde 25.000 kroner på kontoen, dengang jeg startede. Og i dag har jeg 250 ansatte og er totalt selvfinansierende. Og vi er faktisk det rengøringsselskab, der giver flest penge på nøgletallene og har været det 4 år i træk. Det, der har været mit mantra og stadigvæk er det for eksempel også i klubben her, det er, at vi betaler hver mand sit først. Det vil sige, at når vi er ude af alle vores gæld, så begynder vi at drive virksomhed. Vi er meget ansvarlige, økonomisk ansvarlige, der kan tjene penge. Og det er egentlig det, Lyngby har fået, og det er det, de skal have. De skal have en kvinde, der kan tjene penge, og som kan handle ud fra, hvad der er forretningsmæssigt ansvarligt. Og derfor kom vi også ud med et overskud, som en af de få Superliga-klubber. Jeg kan sådan sidde og tænk, at det lykkes mig. Jeg kan have en lortedag, og så kan jeg faktisk sætte mig ned i min bil. Nu har jeg jo noget med biler. Og så kan jeg bare tænke, at jeg har fået lov til det. Altså så jeg er meget, meget ydmyg omkring det. Og jeg er meget super privilegeret, og jeg er jo super taknemmelig. Og det er jeg hver dag. Jeg tror ikke, der går en dag, hvor jeg ikke tænker, wow, jeg tænker, det er mit. Hvad har du for nogle biler? Jamen, jeg har en Aston Martin DB9. Og så har jeg en Audi Q7. Og så har jeg en Porsche. Og så har jeg en gammel folkevogn fra 68, som jeg har sat i stand. Og så har jeg lige ved at købe en Audi R8. Okay. Jeg skifter så Aston Martin ud. Okay. Men det er sådan det, nogen køber tasker, nogen ja, køber... præcis. Ja. Men nu er jeg også i en mandeverden. Det kan godt være, at jeg er halv mand, det ved jeg ikke. Men det er biler. Min udfordring har nok været, at jeg måske ubevidst har synes, jeg skulle være bedre end mændene. Det er jo ikke noget krav, de sætter til mig, men det tror jeg måske er den udfordring, der har været. Ellers så er synes jeg ikke, der har været. Jeg tror, at man skal være med at sige, altså jeg plejer at sige, at forskellen er jo ikke så stor, om du er kvinde eller mand. Jeg tror, man skal være så fokuseret på det, for det er faktisk ikke vigtigt. Jeg tror helt sikkert, at talentet det er effektivitet, og talentet tror jeg også er, at jeg gør det, jeg siger. Jeg tror mange gange, at hvis du bare taler, og du ikke gør, du er nødt til at gøre det. Og så tror jeg, jeg tør godt. Jeg tror også, det er meget vigtigt at sige til de unge piger, der skal ud i dag, det er, gør det. Tro på det. Hvis du tror på det, så vær modig og gør det. Og så tror jeg også, det der, at man skal kunne bryde nogle grænser. Det der også, jeg har 3 børn. Og det kan være et issue, det siger, men hvad så kan du godt være en god mor? Jeg kan sagtens være en god mor og være karrierekvinde samtidig med. Det er på ingen måde en hindring for mig. Jeg ville da være ked af, at jeg ikke har haft mine børn og sidde her og være stinkende rig, og så mangle det, der var allervigtigst i hele verden. Min egen drømme, det er, at jeg også på et tidspunkt finder en sød kæreste, så jeg kan få noget værdi i mit liv på den måde, fordi det tror jeg nok, at det er det, jeg mangler. Det er den der, at få den bløde side med, for jeg har knoklet meget, arbejdet meget. Det har været meget arbejde, og det tror jeg måske ikke er sundt i længden. Så det er i hvert fald en prioritet.